Den der. Ja. Det er fedt. Okay. Det er et overdrevet svedet nummer. Prøv at skulle høre. Yes. Det er langt, som jeg har hørt, John. Ja. Og paradoxet er, de hedder Justice. Og hvad er det, vi skulle have? Det er sgu da ikke noget paradox. Hvad? Nå nej, men altså, det er sgu da, altså, retfærdighed, mand. Ja, ja, ja. Det er perfekt. Ja. Ja, det er timing. Det er kraftedeme med timing. Det er kraftedeme med timing. Ja, ja, ja. Er du klar? Ja. Sker det nu? Skrop. Ja, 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 for helvede. Det er fedt, ikke? Okay. Det er det, der kommer til at ske, når man stjæler din telefon. Ja. Så kommer kameraet. Så kommer vi med hammeren. Så kommer kameraet med hammeren, ikke? Så kommer vi med den store hammer. Så kommer retfærdighed. Ja, jo. I en Tesla. I'm sorry, I'm sorry. You're a kid.